Hej alle sammen, og velkommen til. Vi spiller Call of Duty, hvor det er Team Deathmatch, og jeg er fuldstændig nybegynder i det her. Jeg tør ikke spille det. Du er død. Ja, vi har. Er i den lille tid. Hvem skal jeg skyde efter? Fjenden, der ikke så navn over. Okay, jeg har lige skudt en. Hvordan healer man? Kan man heal? Nej, man healer over tid. Rolling stun grenade! Recon searching for target. I... What? You're casting grenades! Man skal... Jeg må lade være med at kaste grenade. Fuck! Jeg gider ikke se... Camp. Du skal... Prøv bare, du skal trykke F. Ej, jeg fik lige dobbeltkæde. Au! Morten! Jeg kan ikke spille det her! Ah, du lægger rigtig med sig. Jeg fik to! Ej for helvede! Jeg er et eller andet mit våben, det ikke. Jeg er bare et eller andet mit våben, ikke er fuld out. Mit våben, det er fuld automatisk, men jeg har lige fundet ud af, at jeg skal nok ikke holde den i bunden. Tossing grenade! Recon searching for target! Jeg tror. Jeg kommer til at dø så mange gange i det her. For helvede, mand. Jeg må spille noget mere af det her. Men du har også død mange gange. Jeg er død 7 gange. Ah, det var dig. Ej. 8 gange. Enemy bomb incoming. Get to cover. Åh, oh, det er en bombe. Hej Morten. Hey. Keep moving. Apropos bombe. Er du klar over, det er en bombe, vi lige står op af, ikke? Det er ikke en bombe, det er en atombombe. Jeg ser skill. Fuck, det er svært at skrue med det. Har jeg kun det her to våben? Ja, hvor minder man. Kan man ikke skifte class? Jo. Hvordan? Du trykker bare start. Enemy recon aircraft observed. Ass. Fuck, det her våben er, det var skrællet af siden. Enemy bomb incoming! Get to cover! Hvorfor tager jeg det samme? Incoming
Incoming enemy artillery. Get to cover. Åh oh, nej. Det burde jeg vide, når der var her, de siger artillery. Render du rundt med et skjold? Ja. Okay. Så du skal gå bag mig? Teoretisk set, så skal du gå bag mig, fordi så er jeg en lille tank. Jeg tror faktisk, du kan slå med det der skjold der. Åh, oh, fedt. Jeg prøver at skrive bedre på nogle af de der, Åh! Prøv! Den der! What the fuck? Den... Okay. Hvem var det, der døde til sidst? Det var mig! Okay, jeg gider at sige det, men der kommer en video af det. Kommer der en video ud af det? Ja, det håber jeg da! Nå, prøv at se! Okay, det var ikke dig, der døde til sidst. Men du stod, hvis jeg var den sidste. Hvorfor var det Team Deathmatch, vi spillede? Er der ikke en, hvor der er mange flere spillere? Åh, skal jeg finde en? Ja. Eller ikke alle mod alle, men jeg synes da, jeg kunne huske, der var en med... Jeg tror faktisk, der... Du lå over mig, Kasper. Nå, jeg over dig, hva? Du, ja, du lå over mig, kunne jeg se. Ja, okay. Genial. Hey, jeg fik en token. Så skal du lige leave den der lobby der. Det tror jeg har. Det har jeg. Okay, jeg skal lige invite dig igen. Inviter. Boom, værsgo. Bum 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 bum. Okay. Jeg kan spille til klokken 9:30. Ja. Hvad er det, du kigger efter? Det er bare, om der skulle være et eller andet. Campaign? Jeg kan finde en, hvor vi kan være helt op til 18 personer. Jeg gør det. Det. Op til 18 players... Fuck, det er bare tryk på den. Okay, okay. Tryk. Der er trykket. Jeg håber virkelig, der er en lobby til det her. Vi er en lobby, vi er så alene. Hvorfor skal vi være så alene? Det er så trist og deprimeret. Hvorfor skal vi være alene? Hvorfor går det så lang tid? Det ved jeg ikke. Pas. Ja, jeg har en pas, men den ligger ude i bilen. Og hvis jeg nakker 6 personer, ikke? Så kan jeg fyre en kæmpe stor bombe ind i nøden på folk. Drop the balls. Drop the ball. Jeg tror ikke, det er sådan den... Hvorfor tog du ikke sådan en quick player? Eller ville det ikke fungere? Det kan jeg da godt lige prøve.
skulle lige leave den der igen. Nu er vi ikke venner. Jo, det er vi da. Det er vi da. Nu er vi venner igen. Nu er vi venner igen. Yay! Venner forever, ja. Yeah. Venner, venner, venner. Venner, venner, venner. Venner, venner. Og vel, altså, tror jeg faktisk... Vi kan også godt spille Gun Game. Hvad er Gun Game? Det er, hvordan du får et nyt våben hver runde. Fint nok. Jeg er ligeglad. Det har jeg nemlig også spillet meget af i CS. Det er også meget fantastisk. Der er jeg også prøvet til Forces. Der kan jeg være op til 8 spillere. Okay. Altså det har jeg også prøvet med Team Forces, hvor man kommer ind som heavy, og så er man lige pludselig ind i en 10-9'er eller hvad. Nu satser jeg på, at der er nogen, der gider spille Gun Game. Det er dig ikke, nej. Ikke nej. Hvorfor tager du ikke Quick Player? Det kunne jeg åbenbart ikke. Hvad siger jeg? Morten for helvede. Var det pinligt? Jamen, så skipper vi alt det her, og så venter vi til, at der sker noget. Ja. Jeg har spillet Clan vs. Zombie på min iPad'er. iPad'er? Mine patter. Dine patter. Jamen jeg patter hele tiden med den. Altså den det bliver selvfølgelig en lille smule fedtet og sådan noget. Nu kom der 8 spil. Hvordan kan der komme 8 spiller på én gang? Du skulle bare vide. Og Christian har ikke engang spillet multiplayer. Har han ikke spillet multiplayer? Nej. Er det alt mod alle? Det tror jeg. Oh my god, Morten. Morten. Jeg ved det ikke, jeg har ikke spillet Gun Game i det her spil. Hvor man gør, det er alt mod alle. Jeg spiller den sige 16 spillere eller hvad. Så det er alt mod alle. Nå, jeg glæder mig til at skyde dig. Hvad er jeg nybegynder? Dit onde menneske. Jeg ved, hvad din næste tatovering skal være, Kasper. Hvad? Jeg er nybegynder. Jeg er nybegynder! Gun game. Victory. Nybegynder er så sådan en sur smiley. Mission begins now. Remember your training. Det er lort, det med fire fødder. Ser det ud til. Gun game. For the win. Ah. Fuck! Du slog mig ihjel. Nej, det kørte du ikke. Nej, fordi jeg først ligger. Igen! Morten! Jeg gider ikke spille det her! Jeg er død 4 gange! Ja, 2 gange. Hvorfor siger han 4 gange? Au. Den skifter da ikke våben og sådan noget. For hver gang du nakker en. Nå, okay. Ej, hvor fair. Jeg har ikke slået nogen ihjel endnu. Så er det værst, eller? Oh my god, jeg slår mig igen! Jeg slår mig igen! Slår du en ihjel? Så har du vel også en sniper nu? Ja. Nu er jeg slået 2 i det. Au!
Åh, jeg troede lige, det var dig. Nej. Hvad var jeg? Ej, du har en shotgun! Lad mig nu bare dræbe dig, så skal jeg få en anden våben. For helvede. Au! Åh. Åh, jeg fik ham! Jeg ligger ikke i bunden i hvert fald. Hvad fanden er det for et hvad fanden er det for et lortepunkt, jeg har fået mig? Engang. What the fuck? Han skiftede skæld, han var død, og så var han ikke død lige pludselig. What the fuck? Og det var en, som lige nakkede mig med en shotgun, mand. Ej, de Hvad fanden var det så? Jeg kan fortælle så meget, at okay, der var en... jeg var ved at indhente. Du kom som nummer... Du fik 5 skud, og jeg fik... Lol, du... Jeg fik 4. Hvor meget fik jeg? 5. Hvad fanden, det var da meget sjovt. Ja, hylende. Nå, hylende, mor, sådan der. Sådan bla bla bla. Jeg nakkede ikke nogen med mig lige. Mel damage. Han fik en mel damage. Ja, han kastede det hans våben. Hvordan kaster man en? Det ved jeg ikke. Hvad er fortsat? Vi skal have nogle optagelser. Ja. Gik de alle sammen? Næsten. Jeg vurder lige map. Du kan trykke Q, så kan du vote map. Jeg kigger også lige. Der var for 2 votes på den, som jeg votede på. Morten? Ja? Morten, du har lige sagt til mig, hvordan jeg skulle gøre det. Hvem tror du, nummer 2 er? Nå. Det er fordi, at med det samme, jeg hørte dig trykke, der var der allerede en der. Ja, fuck det. Ej, jeg er 5 spillere. Oh my god. Det kan ikke blive godt, det her. Jeg synes, det var sjovt, det var sådan en lille map, ikke? Men for os, vi mødte da hinanden. En gang. En gang. Det var altså også en motherfucker kanon på det tidspunkt. Den, som der er på to. De der to, der de må fandme også have været svære at stoppe. Jeg tror ikke, der er noget, som der har kunne stoppe den, altså. Ej, der er jo selvfølgelig det der med, at folk de sprang skinnerne, jo. Ja, okay. Jeg ved så ikke, om de var hurtige, eller hvad de var. 12, 11, 10, 9, hvis du har spillet campaign i Battlefield 1, så kan du se sådan et tog, så kommer du også op imod et. Okay, det har jeg ikke, så langt jeg er kommet. Okay, men der kommer du også op imod en af de der tog der.
Bare ikke lige på samme størrelse, men det er sådan lige sådan. Det var bare fordi, der var en, der skød efter en anden spiller. Den nakkede jeg ham. Ej, jeg starter med en vaffeljern. Åh, oh, fedt. Jeg har altid ønsket mig en vaffeljern. Åh, oh, de camper! Åh oh, nej, er det sådan et map? De står og camper oppe på toget, mand. Nej, hvor er jeg ukoncentreret? Jeg var lige oppe på toget. Fuck! Hader shotgun! Vi er alle sammen hen ved toget, mand. Når man skal op på 18, så vinder man. Au. Au! Hej Morten. Hej Kasper. Jeg gik selvmord. Nej, hvad? Han fik mig, mens jeg gik selvmord. For helvede, hvad? Nej, fuck. Julia, jeg har ikke tid til at snakke med dig lige nu. Jeg er i gang med at skyde tyskere. Jeg er simpelthen så dårlig til sigte, mand! Fuck min røvhul, mand! Ej, ej, ej! Undskyld, Morten. Jeg har en shotgun, så jeg kan ikke gøre særlig meget. Nej, men nu har jeg din shotgun. Døde du? Ej, ikke nu. Det synes jeg også godt, du kan lade være med. Åh, shit. Så den, de kan bare også sparke døde kroppe overalt, mand. Og det er fandme ret, at det ikke er despawn. Jeg kan ikke finde nogen spillere. Jeg kunne tage lidt på midten af banen, der er der spillere. Fuck, åbne op, men skød bare mig! For helvede! Det der, du er generelt ude. Hej Morten. Ja, ja, ja. Hvad har jeg kan høre dig. Kan du høre mig? Det er Kasper, du kommer der. jeg kan høre dig, inden der kom løbende. Du er derfor, jeg sagde, det var sgu ikke ret, det der. Au.
Ej, hvad fanden er det for en bøssevåben, jeg har? Hvordan er du kommet? Han har givet 4, men problemet er, at jeg kan bare ikke komme af med det her våben. Jeg kan godt skade folk. Au! Og hvis det er en, der så mig. Det var fandme ikke bag lidt det der. Ej, det der, det er langt. Åh, oh, fuck, jeg er skid! Ad, ikke nu. Så er vi 3 spillere lige pludselig. Åh, oh, du har ret. Hvad? Han gik what the fuck? Han har en bazooka! Han har en fucking bazooka! Oh my god, jeg lavede long shot. Nu skal jeg til at lægge min skud. Tak. Da jeg dræbte ham! Du dræbte... Nå, hvad? Jeg dræbte en på lang afstand. Åh, det er kraft der. Ej! Nå, det kom til nummer 3. Kan du ikke? Ja, tak. Han er rigtig, rigtig glad for de der skulde knivene, mand. Det var stadig, jeg stod meget tæt på ham der. Hvor langt kom du? Jamen, jeg stod imellem togene. Nå, okay, det gik sindssygt godt for mig lige pludselig. Nej, vi havde de samme på. Jeg havde flere point end dig! Hvorfor fanden fik... Kom du som nummer 3? Jeg havde flere point! Jeg havde flere point end dig! Ved du, hvad det skræmmende det hele er? Hvad? Ja, der var en level 45 under os dog. Ja, okay. Nej, hvor unfair! Hey, jeg fik en token. Nå, men jeg vil i hvert fald sige tusind tak, fordi I så med på den her video. En noob, som der spiller Call of Duty, dejligt. Det var faktisk meget sjovt. Vi bliver bedre. Ja, ja, øvelse gør mester. Så I må have en pragtfuld dag, så vi ses til næste gang. Så farvel. Farvel.